Nej, det må vente. Det må vente, ja. Jeg skal videre. Skal jeg tage en genvej? Nej, jeg tager sgu herop. Fuck it. Scanners indicate that a battle is taking place nearby. It seems that someone is under attack by space pirates. Aid this civilian ship. You power up your weapons and engage the pirate ship. Let's do this. Huh. Der skal være en der, skal der ikke? Eller nej, vent, skal der? Okay, du kan være her så, Matt. Super. Okay. Lad os se. Vi skal ned med deres shields, det er en ting, der er helt sikkert. Så snart de er disabled, så går jeg efter deres engines eller våben, hvis det er meget slemt med våben. Okay. Shit, misset. Dårlig start. Nej, de har en laser bot. Ikke sådan en skide godt, nej. Kom så, Cadrell. Repair. Godt, Cadrell. Skal jeg bare sætte dem i gang igen, selvfølgelig. Engine. Die. Dammit, misset. Okay, medbay ser ud til at være lidt. Der er heller ingen grund til, at du står her, Matt, har jeg lige fundet ud af. Dammit. Jamen, så må du... Så sætter jeg dig altså på engines. Det gør jeg. Skal vi få noget mere evasion og det der. Good stuff. Du skal have en aktiv rolle her. Du kan ikke bare stå og daze. Okay, kig over på enemy ship igen. Jeg ved godt, musmakøren er herovre, men jeg bliver lige nødt til at også informere jer om, hvornår jeg ligesom skifter fokus. Okay, the pirate ship breaks apart. You hasten to contact the civilian ship. Jeg fik 3 fuel ud af det, 1 drone parts, 15 scrap. Contact the civilian ship. It seems the crew did not survive the assault. You take what you can from the remains of the ship. 2 fuel, 2 missiles, 7 scrap. Rest in peace, civilian ship. Okay. Så kan jeg selvfølgelig opgradere her. Det havde jeg helt glemt. Helt glemt, ja. Så lad os se. Hvad har jeg virkelig, virkelig brug for? Så. More system power. Det kunne være rigtig godt, men jeg skal egentlig have mere reactor power, tror jeg. Først og fremmest. Jeg tager sgu shield. Så. Hvad hedder det? Hvad fanden gør jeg så? så vil jeg tage noget af det her. Lidt mere piloting måske. Nej, jeg sparer sgu op. Eller jeg kan også tage engines. Jeg er virkelig dårlig til det her. Sådan bliver det sgu. Shit. Det kræver åbenbart mere, ja. Repair that shit. Det er du hurtigere til. Okay, det er jo ikke vidderligt godt der. Jeg skulle fandme at spare sammen til mere reactor power. Men det er en fejl, jeg må leve med. Og hvor længe jeg kommer til at leve med den, det må vi så se nu. Okay, ingenting, fordi jeg har allerede været. Great, jamen så lad os bare smutte, før The Federation er på vej. Eller... Kommer, selvfølgelig. You've arrived at the long range beacon.
When the FTL drive is engaged, eller when the FTL drive is charged, you can jump to the next sector. Continue. You arrive at the next beacon only to immediately be hailed by a small shot. Help us, we're being attacked by pirates. Okay, det her kan godt være en fælde, allesammen. Kan meget muligt godt være en fælde. Men jeg giver dem the benefit of the doubt. Så lad os prøve. You power up your weapons and engage the pirate ship. Okay. Og ting ser ud til at være i orden indtil videre. Require system upgrade. Okay. Så jeg kan ikke putte mere shields på før senere. Fucking A. Okay. Fuck, du skal også deroppe. Hvad laver jeg? Okay, lad os fyre på det der. Der er shields. Sådan. Så engines. Smukt. Ha, godt drone. Fik deres H2O. Kan jeg også bare smadre deres våben. Jeg er ikke bange for, de flygter lige nu. Hehe. Nej, jeg bliver nødt til at fokusere på deres shields lige nu, fordi ellers kan dronen ikke hjælpe mig godt nok. Come on, drone. Sådan. That's what I like to see. Og crew klarer sig fint herover. Jeg skal tilbage og fokusere på skibet. Se, jeg er meget afhængig af den her drone, men det burde jeg nok også have forudset, da jeg valgte det her skib. Burde jeg nok have forudset, ja. Skibet, eller... The shield klarer sig udmærket, ja. Okay, jeg fokuserer lidt på... Sådan. Det burde hjælpe lidt. I hvert fald. Har resist? Hvad fanden er det for noget bagl? Sådan. Klaret. Rigtig godt, rigtig godt. The pirate ship breaks apart. You hasten to contact the civilian ship. Fik 3 fuel, 1 draw part og 11 scrap. 11 scrap, rigtig godt. It seems the crew did not survive the assault. Pokkers. Så tager jeg, hvad der er. Remaining. 3 fuel, 1 drone part, 8 scrap. Okay. Kan vi så kigge på det her skib? Ah, mangler 1. Forbandet. Forbandet også. Sådan noget pis. Hey, wait. Ja. Yeah. Okay, alle er på plads. Alle er helet op. Ja. Lad os... Jump videre. Next sector. Okay, civilian sector. Pirate control sector. Hvis jeg vælger pirate, så ryger jeg ind i en pirate lige derefter, uanset hvad jeg vælger. Hvis jeg vælger civilian, så kan jeg enten vælge en civilian T eller en nebula. Jeg har haft det lidt nemt på det seneste. I denne omgang med The Taurus. Lad os ikke snakke for meget om sidste rumrejse med The Kestrel. Det endte skidt. Men her med The Taurus er det gået udmærket, så hopper skud i det. Og jeg selvfølgelig har ikke... Selvfølgelig har jeg nok tænkt mig at vælge den øverste pirate controlled bagefter. Leder til lidt bedre muligheder. Men ja, lad os se den her pirate controlled sektor. The somewhat isolated region was thrown into chaos at the start of the rebellion. Even in peacetime, it was always beset by pirates. Sorry, just lost my breath there. But now it houses a center of operations for countless pirate fleets. Continue. Okay, alle er klar. Iron Blast klar. Let's jump. Så tror jeg jumper herop, for jeg kan godt lide mulighederne her. Jeg kan godt lide at have masser af fuel, det er rigtig betryggende. You catch a glimpse of a strange signal coming from a space station before your senses shut off unexpectedly. As you discover that your sensors are being jammed, you hear hostiles beam onto your ship. Prepare for a fight. Okay, intruders detected. Get over here. Oh, shit. Det er der, de er.
Ja, det her, det er det ikke. Så drone, help me. Ah, shit, der er mange. Skal jeg bare passe på, at Chris han ikke dør. Flygt, Chris. Også dig, Matt. Skulle have slukket Iron Blast for lang tid siden. Okay. Chris, han skal... Nej, han kan bare komme i sikkerhed her. Men lidt, hvis jeg nu kan lokke dem ind... Hvis jeg nu kan lokke dem herind... Så åbne dørene. Så bare dræbe dem på den måde. Nej, vent. Gør sgu bare sådan her. Okay. Går udmærket nu. Går udmærket. Catrell, han klarer den rigtig godt. Men nu skal vi have en udskiftning. Catrell, Marcus, get in der. Okay, jeg skal lige sørge for, at de får ordrene rigtigt her. Jeg kan ikke styre botten, kan jeg? Ser ikke sådan ud, nej. Ho, vent. Hvad laver jeg? Marcus, get back der. Enter. You. Okay, nu har vi desværre ikke den længere. Men, vi kan tage en ny en. Det skulle jeg nok have sat i gang noget før. Okay, det, jeg kan ikke engang huske, om det skete, da jeg var på kaptajn på The Kestrel, det her. Så, lidt nervøs. Beklager. But I will survive. I must. Ah, shit. Der er ikke plads til flere herinde, eller? Shit, det er der selvfølgelig ikke. Skal jeg bare sørge for, at Chris han ikke dør. Det gjorde han ikke! Enemy down! Awesome. Kan jeg godt tage en breather nu? Ser det sådan ud? Catrell, hvordan kan jeg da... Eller Catrell, hvordan kan jeg da glemme din plads? Din plads er selvfølgelig hos Weapons, og du har gjort det så godt, vi snart får en upgrade. Kanon, keep up the good work. Og så Shield, Marcus, Matt, står ved engine, og han er også rimelig god til combat. Det er selvfølgelig godt, fordi at de her Vortigern Slaves, som jeg kalder dem, de er rigtig gode, men beklageligt. Ja, du kan bare shut down. Thanks for your effort, drone. Eller thanks for the... for the help, selvfølgelig. Ikke bare en effort. Han klarede det rigtig godt. Chris, kom derhen. Kaptajn. Okay. Så charge op den der. Og så burde vi vist være klar. Det kan være, jeg håber lidt, den der bliver nu, hvor jeg har aktiveret den. Men det kan jeg desværre ikke lige love, for så meget styr på, der er ikke en stor allerede. Og jeg tager lige herind først. Huh, det var intens. Rigtig intens. Your ship is held. This is an automated message. Resisting our takeover is pointless. Prepare to die. It appears this rebel ship is run by an AI. Okay, jamen lad os så komme i gang. Ah, så skal jeg selvfølgelig lige droppe noget der, droppe noget der. Okay. Jeg stræb dens weapons, for den har ikke så meget guf. Den har engang nogen shield. Altså. Sådan. Disabled. Skal den ikke prøve at flygte? Det er i hvert fald det ene ting, der er helt sikkert. Det går godt med min crew, og jeg har stadigvæk min drone. Det var fantastisk. Helt igennem fantastisk, ja.
Yes, den var nem. Den var dejlig nem efter det, jeg var ude for før. Prøv lige at rykke på min stol, uden at ødelægge mit setup alt for meget. Ah, okay. Ah, ja. The ship explodes, leaving behind a substantial collection of useful scrap material. Det var bare lækkert. 2 fuel, 2 missiles, 17 scrap. Dejligt med en masse scrap. Jeg vil helst gerne lige hen til shoppen, før jeg upgrader noget, så... Der ved du hvad, jeg kan også...